Uffe har også et fjernsyn, som taler og taler. Men det er jo slet ikke det normale. For der skal vi hænge ud med alle stenerne. Hænge ud med alle stenerne. Alverdens bedste snebollsbanditter. Psyko, aktive radiatorer, favoritter. Antabus, afføringsmiddel og polske smøger. Så kan livskvalitet ikke blive meget højere. Sådan bliver det ikke stenerne. Sådan bliver det ikke stenerne. For der skal vi hænge ud med alle stenerne. Tilfældig dynamik. For andre kom især for åbenhedsassistent. Aspiranter folk ligner på det halve sekund. Faber til skærme døgnet rundt. Sådan bliver det ikke enerne. Sådan bliver det ikke enerne. For der skal vi hænge ud med alle stenerne. Hænge ud med alle stenerne. Uden for tid og sted. Men som altid stadig med. Her hvor der ikke sker noget. Men det er vel også at give på en måde. Sådan bliver det ikke stenerne. Sådan bliver det ikke stenerne. For der skal vi hænge ud med alle stenerne. Tæt på mine tanker, langt fra min façon. Hvis du rester, så rest en hel karton. Giv mig en sag til skratten. Mens jeg tager en lunge på fredscigaretten. Sådan bliver det ikke stenerne. Sådan bliver det ikke stenerne. For der skal vi hænge ud med alle stenerne. Ja, så skete retfærdigheden endelig langt om længe. Fyldes denne her melodi er blevet et hit, ganske vist med 8 års forsinkelse.